Belassit vente. Så er vi i et indendørs legerum i en rekreationspark i Holland. I Holland er der lidt anderledes holdning til hunde, så der er ikke noget skilt om, at der ikke må komme hunde med ind. Vi oplever også hunde på restauranter nemlig. Men Bella, søg duft. Der er skjult 5 dufte i rummet her. Ja, det var faktisk den ene. Bella, omkring. Jeg er ikke derinde. Kom. Yes, den var der. Ja, du har sådan lige lidt mere skøjt forbi, hva'? Ja, værsgo. Sid videre. Hvor er den mod hende? Yes, den er der nemlig. Det var lidt højt, hva'? Ja. Ja, den var dernede. Den var dernede imellem snorene der. Ja. Kom, det var 2. Så er der 3 mere. Søg videre. Yes, den var der også. Den var der. Lidt højere oppe måske, ja. Ja, det var nummer 3. Kom, søg videre. Hvor er der henne? Jamen, den har du haft, Bella. Kom, så videre. Så tør man gå ned på det der. Den bevægede sig. Ups. Men du får heller ikke komme der ned i den her dem i dag, ikke? Kan du vise, hvor den er henne? Der. Ja, den var der nemlig, ikke? Kom. Kom her. Kom, skal du lige ned og prøve at stå på den? Kom. Den er lidt farlig, hva'? Ja, den så. Ja, du er dygtig. Den har du fundet, den der sad i kanten der. Så mangler vi en. Du mangler en.
Og Belle, det var den, du havde haft, ja. Så videre. Så den hænger lige ind under den sorte, der er først for. Ja, hvor er den henne? Ja, den er derinde. Kan du komme ind under? Den er derinde. Ja, den er derinde under. Yes. Ja, du er dygtig til det. Hvor er du dygtig. Så har vi lige et par rum mere, som vi lige skal prøve os. Det var det ene, og det var det andet. Er du klar, Bella? Sød duft. Og så 3 dufter herinde. Hvor er du henne nu? Om på den anden side. Yes, nemlig, den var der. Inde i røven der. Ja, du er dygtig til det. Ja, altså. Yes. Så videre. Det var den også, yes. Den var den nede imellem. Ja, du er dygtig til det. Kom. Der er en tredje en, Bella. Kom. Så videre. Jamen, den har vi haft. Kom. Omkring. Omkring, Bella. Stop. Kom. Sød duft. Skal vi så gemme den tredje derinde? Kom. Hop. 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 Sød duft. Yes. Yes, det var dygtig. Ja, den var derunder. Ja. Ja, den var der. Så videre. Yes, der var den også nemlig. Hov, kom. Ja, var du dygtig. Ja, kom. Ja, du er dygtig. Kom. Så er der ikke flere herinde. Så manglede du lige en tredje inde ved siden af. Kom, hop. Kom. Sød duft. Så flytter jeg lige den, du har haft til. Ja. Så. Sød duft. Ja, der ligger noget af det der fra før. Den var nede der.
Jamen, det er for det, du har jeg været. Nej, så videre. Den har du fået. Bella, kom, sød videre. Det bliver godt nok også lidt svært at komme til, hva'? Det er herinde. Så, nu brænder det sgu. Der var den nemlig. Yes. Ah, du er dygtig. Ja, altså. Ja, du er dygtig til det. Boller, buller og baller. Ja, er du dygtig. Slut.